Halløj, og velkommen til. Det var sådan her den anden dag, der spillede jeg et escape map af en, der hedder Wishbone, tror jeg ned. Et tower map, escape map. Og nu fandt jeg et andet, han lavede, sådan, som var endnu nyere. Så det tænkte jeg, det ville jeg prøve. Fordi det her første map, det var rigtig godt. Så tænkte jeg, så kan det andet map, det kan jo muligt være dårligt, hvis han gør så godt ved det første. Yes. Så det spiller vi i dag. Husk også lige at bruge koden KØNE ind i itemshoppen, så I sørger med dejligt. Ham gutten, der havde det der High Tower Escape, han har bare lavet flere maps, og det har han lige så lige lavet. Ja, det er i hvert fald lidt nyere end det andet, og det er også Hard Difficulty Escape Map med puzzles og mazes og parkour og alt muligt. Så jeg tænker, det skal da nok være meget godt. Jeg tager røde hætteskinne på i dag, fordi jeg ved ikke. Jeg læste det som, i stedet for, det er kæmpe dumt, i stedet for canyon, som vist betyder sådan en kløft, tænker længe. Så læste jeg det som cabin, dengang jeg lige så det. Så jeg tænkte sådan en derude i skoven. Så jeg tog rødhætte på, men det giver rigtig nogen mening. Men det lyser min pickaxe, det passer faktisk meget godt til. Okay, level 1. Og vi skal... Er ind, eller hvad? Nej, op. Oh, wait, what? Vent. Kan man... Skal man så... Næh. Man kan ikke op fra dem. Wait, what? Hvad skal man? Man skal nok hoppe på dem, der kunne godt ligne, men hvordan kommer man derop? Det er en YouTube. Wishbone. Så... Ja, det går, det fungerer. Ja, okay, jeg tror, det fungerer. Jeg glemte at hoppe. Så... Jeg kan ikke finde ud af at time den. Det er ikke ligesom dæk. Det var heller ikke... nej. Oh my god. Jeg kan ikke time det præcis, når jeg skal gøre det. This is annoying. Nej. Hey, okay. Hvor er de der hen? Der. Nej. Der. Vent. Men hvordan skal man... Hvad skulle man få ud af det? Og så kan man nok lave det der trick på. Så de kan se, de er der. De er bare så små. Så man skal vel næsten derop. Det prøver vi bare at gøre sådan her. Det går rigtig godt lige nu faktisk. Kan jeg lige se? Dæk. Der er de, okay. Nej. Bum. Okay, hvad? Det ligner bare slet ikke de idéer. Hvis de er lige her. Okay. Jeg prøver mig lidt frem, tror jeg. Så må jeg se. Okay, det fungerer alligevel ikke. Man kan simpelthen hoppe direkte her, eller hvad? Wow. Fuck, jeg er klog. Der er også det, jeg giver. Okay. Og så kan man... Ah, okay. Nej! Okay, men... Okay, nu kan jeg det mindste... Nu ved jeg, hvad jeg skal. Jeg skal herop. Og her. Og... Nej. Nej. Der. Yes, præcis. Og her. Og så skal jeg lige... Oh my god. Herop. Yes. Herop. Og helt herover. Ja. Yeah. Og så... Sådan der. Så... Kæft, jeg er god til at klare level 1, mand. Det tog også kun en lang tid. Okay. Jeg kunne for, vi skal ned. Ja. Ja, vi løber langs floden, så må vi se. Og... Her. Er det den rigtige vej? Altså, på det andet map, der var sådan nogle gange, så følte man sig rigtig klog. Og så ødelagde han det bare for en. Men det her kunne godt ligne noget. Men hvad? Kunne det godt? Herop, ja. Og så ud. Ind her. Og så er der et checkpoint der. Fuck, jeg fik et... Chok. Øj, mit hjerte bare... Fucking fik en chok, mand. Okay. What the heck? Okay, og op her. Ah, wait a minute.
op her, tror jeg. Jeg kommer op her uden at... Ja, ja, præcis. Fordi der er det dør, man. Ja. Så klog er jeg. Sådan noget ved jeg. Det er hun også her? Nej. Is this the right way? Eller dør jeg... Ej, det burde... Det er sådan rigtigt. Okay, jeg skal også lige til. Det burde være den rigtige vej. Det ligner da... Det ligner noget, der ser rigtigt ud. Her... Wait, what? Ikke her, eller hvad? Hvorfor fanden er der bare en... Man. Ui! Sneaky, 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 sneaky! Fuck! Wait. Kan man... Hop ned i den gennem det her. Wait, what? Men hvad? Hvorfor... Hvorfor går... Hallo, spil! Spil! Oh my god. Respawn! Mapmaker, dine traps virker ikke. Jamen, så følte man sig klog igen, som sagt. Men var den rigtige vej? Nej. Man kan kun gå den her vej, okay. Øj, er jeg klog nu, eller ikke? Hvor var de dæk, de var der? Jeg ved ikke, om jeg er klog. Du. There is a window. Kan man komme ud af det her vindue her? Men er det ikke bare der, hvor jeg var ude før? Åh, her måske. Og her. Herovre. Hæ? Hæm. Nej, okay. Nej. Jo. Kan jeg lande der igen? Kan... Stop. Det her, det føltes overhovedet ikke buggy. Kan jeg lige lande der igen? Hvor er det? Var det her? Nej, det var ikke der. Spind! Nej. Okay, jeg tror måske ikke, det er vejen alligevel. Jeg sidder fast igen. Yes. Jo. Fandme en stor fakkel. Kan man? Nej, okay. Jeg tror ikke, man skal have noget her. Hvad med her? Er det her en vej? This is a way. Eller hvad? Sidder man fast her også? Wait a minute, man kan gå langs den her. Er det meningen, man skal gå rundt her, eller er det også meningen, man bare skal direkte op her? Okay, jeg kan ikke mærke, at der er en trap her, faktisk. Altså, så må det her være vejen. For ellers så er jeg simpelthen lost, og så er jeg nødt til at finde ud af, hvad fanden jeg skal. For det er den sidste vej, jeg kan finde ud af det her. Okay, der er to veje her, eller hvad? Nej, jo. YOLO. Ikke dræb mig, ikke dræb mig. Åh, jeg fik chok. Ja, det map, det er farligt. Jeg får mig et chok hele tiden, what the fuck. Nå, det er level 4. Det går ikke ligefrem hurtigt, må man sige. Det er også fint, så det er en udfordring. I like it. Kan man hoppe ned, så? Nej, kan man heller ikke. Okay. Så det skal være et eller andet. Men mindre man kan gå ned igennem en tip, selvfølgelig. Den klassiske. Under trappen. Nej. Jeg går lige rundt og observerer lidt. Er det der næste level? Står der level nummer herovre et eller andet sted? Det kan jeg ikke se, hvis der gør. Jeg tænkte det nok. Never mind. Oh my god. han troller mig for meget mere. Jeg kan godt lide det. Okay, op igen. Det var det der. Ikke rør på det der tæppe. Very important. Kan man hoppe herover? Her. Men man kan ikke gå derover. Okay. Never mind. Hvor? Det vil 8 af derover. Jeg er ikke bare på level 4 lige nu, ikke? Men man kan gå ind i det vindue. Hvem er det her vindue? Altså nogle, ja, reglerne er bare lidt mærkelige på det her map. Tæppe på væggen. Hvad er der tæt på væggen? Kan man... Ah, der er ikke noget på... Okay.
Altså, jeg tænker, at der var, var der ikke et hul her? Nej, det var det ikke. Jeg ved ikke, jeg synes, at det var et hul igennem i de tæpper her. Nå, never mind. Der er jo sikkert et vindue bag en af dem. Er det et vindue? Det er et vindue. Please, vær den rigtige vej. Jeg kan ikke huske, at jeg kom hertil. Flere tæpper. Are you okay? Okay. Jeg kan sikkert også runde ud igen, og så kan man sikkert også... gå herover. Næ, okay, never mind. Yes. Level 5, okay. Jeg har ingen... Det er godt, jeg klarede den, for jeg kan ikke huske, hvordan jeg kommer derover. Okay, hvad kan man her? Hernede? Nej. Jeg kan ikke rigtig gå nogen steder her, kan man? Må man ikke gå dernede? Hvem må man gå herover? Er hernede hernede? Nej, er du døde på det her med? Nej, okay. Okay, jeg er ude for, man må ikke gå ud over kanten. Men hvor fanden kan man ellers gå hen? Kan man komme ned herfra? Wait a minute. Ja. Så må det her være vejen, ellers har jeg ingen idé. Shit. Herovre. Nej. What the fuck? Skal vi ned her i vandet måske? Eller skal man herned? Nope. Jamen, hvad fanden skal man så? Pandet. Wow. Nej. Oh my god, du med luft. Fuck, jeg er dårlig til at opleve nu. Hvad fanden er det, jeg er gang i? Jeg føler ikke, mappet kan lide mig. Jeg tror simpelthen, det er det. Og fordi happet, hvad fanden? Oh my god, fordi mappet hedder mig så meget, så er jeg ked af det. Og jo, det gør mig glad. Ja, hvis I bruger kode kønne ind i item shop, så bliver jeg glad. Og forhåbentlig også bedre til det her. Se, nu bruger jeg min kode, så bliver jeg meget bedre. Siger jeg og dør om 3, 2, 1. Nej, okay. Du lykker galt. Stille og roligt. Stille og roligt. Er det den rigtige vej, eller kan man derover? Man kunne godt skulle den vej. Jeg satser på, at man skal op. Jeg håber, det er fortryd det her, men altså... Nej! Ikke dræb mig. Okay. Her kan man gå flere veje. Der kan man gå rundt og her. Oppe på den her, og så kan man hoppe herop, kan man. Man kan lige... sådan der, og så herop, og... Det er jo nok dernede, hvis man ikke kommer herind, tænker jeg. Var det her, de var? Nej. Det var der, jeg lige var. Det var dernede, jeg var før, men det der, hvor man skulle... Nej, det var det ikke. Kan man komme gennem det vindue her? Har jeg ikke været her før? Det har måske ikke. Var du her? Okay, yes, okay. Never mind. Heller ikke det. Why is this carpet waving? I mean floating. At boost pad. Ah. Ja, yeet. Jeg prøver lige igen, så man kan time booste, så man kommer oven på kasserne. Hvad med her? Kæmpe sneaky. Der er mange checkpoints. Er jeg drømmet igennem det? Nej. Jeg kan lige så godt tjekke jo.
Og du her kommer fra. Nevermind. Nej, hvad? Wait a minute. Kan man løbe? Nej, det kan man ikke. Okay. Lige meget så. Man kan gå ud her. Okay. Så var det ikke så smart alligevel. Hvorfor er der et flyvende bord? Det må være den her vej. Nej, det er... Nevermind. Så det er bare... Okay, det er sådan noget... Det er sådan noget moderne noget med flyvende bord. Okay. Fair nok. Er der flere flyvende bord? Nej, der var en death zone. Okay, super. Hvad er der ovenpå? Der er et dæk. Hvor var det dæk hen? Kan man se det? Nej, det er bare gemt i jorden, eller hvad? Okay. Er der flere end det? Det ligner det ikke. Nå. Dør jeg her? Nej. Så tager vi en om på sengen her. Ah, måske. Var der ikke noget der? Der var noget derovre. Det var den forkerte vindue. Det forkerte vindue. Ish. Nej. Næh. Sådan. Hi. Snikki, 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 snik. Jeg skal lige se, hvor jeg skal hen. Husten peger ved vej. Den der vej. Det må det være. For helvede. Nej. Jo, det her level, jeg kommer til overhovedet, det er det. Er det ikke? Nej. Eller røg ned på et level. Nej, det var det her level, jeg kom til. Det er noget alt muligt smart den her gang. Nu går vi bare sådan der. Og så håber vi lige, det er den rigtige vej. Jeg er bange, jeg er bange, jeg er bange. Ned ad trappen. Der er ikke noget checkpoint. Der kan man gå to veje, kan man sige. Vi prøver den her vej. Yeet! Den anden var det også den rigtige, det var også den rigtige vej, tror jeg. Okay, never mind. Okay, så skal vi... Dernede. Og løbe langs her, eller hvad? Er jeg sneaky nu? Nej, det er bare dernede, okay. Så lad os lige se, hvad det er her. Der er et hul her. Ned til en trap, yes. Ja. Han troede nok, han kunne snyde mig med den trap der, men den havde jeg sgu da set for længst. Næ. Hængekøjer, okay. Han aktiverer ikke det der, okay. Han går i traps. Den anden hængekøjer. Blev lige. Yeet. Okay, det var ikke så svært det der. Jeg prøver bare at bape mig med nogle traps. Men dem havde jeg set. Ja, okay, der er lukket. Fair nok. Men her, der er jo. Åh, det gør det lykkes det. Åh, man med Megan, han er en kæmpe trold, det er helt vildt. Det er ikke den her vej. Nej, vi venter lige, går hen bagefter. Vi skal lige den anden vej først. Og så går vi ind. Og så kan vi gå op. Og der var ikke nogen traps der i hvert fald ikke. Traps? Nu er jeg sådan helt bekymret, hver eneste gang jeg åbner en dør. Sneaky sneaky. Eller hvad? Er jeg sneaky sneaky? Sneaky sneaky, hvad er det her? Sneaky sneaky sneaky, ikke dræb mig. Nu er den der lukket der, okay. Babs. Hvorfor er der sådan store planter? Hvad er det her? Det kan man hoppe på den her så? What? Wow, okay. Uden at røge ned. Okay, så man skal ind her, og så... Ja. Sådan der. Og... Sådan. Den her vej, eller hvad?
Eller derop måske, det kan man nok ikke. Jeg tror ikke, man kan hoppe derop. Jeg kan se ice traps. Man kan sikkert hoppe op her. Never not. Stoler jeg på det her? Ikke rigtigt, men okay, det skulle jeg gøre. Perfekt, perfekt. Over til broen her. Ja, man kan godt gå over broen. Ind i vandfaldet. Hvor der var... Nej, det er en, der er lukket. Så nu skal lige se, hvad der er heroppe. Kan man gå ind her? Ikke kunne man. Kan man... Dør man her? Traps? Et launchpad? At, altså, jeg tror, jeg er på rette spor. Ellers er det godt nok mærkeligt sat op, hvis det ikke er den rigtige vej. Eller her måske? Sneaky sneaky? Ej, det er løgn. Nej! Nej, det skulle jo ikke ned. Oh my god. Nå. Over her måske. Og så en her. Er jeg meget sneaky nu? Ej, du, så går jeg bare ned igen. For helvede. Jeg var ikke sneaky. Så går vi op igen. Prøv, var det ikke her lortfald? Jo. Jo, det var det. Yes. Great what? Okay, så den vej skulle man heller ikke. Jeg er ikke bare røget ned igen nu. Wait, hvor er jeg henne? Wait, what? Okay. Det var faktisk et uheld det der, men det er yes. Det var dårligt. Det var det. Det der også. Oh my god. Så, okay, man kan godt. Don't kill me now. Dejligt. Hey, wait, wait. Ui, jeg troede det var en death zone, det der. Hvad er der herinde? Ingenting, okay. Rodelig, det var en death zone, okay. Bare brændende vand. Det, yes, det er sådan helt normalt. Vand, ild og is sammen. Det er en perfekt combo. Hvad skal jeg her? Op på den her. Og så herovre. Nej, okay. Ah, her. Kan, hvordan fanden kommer det op? Wait, what? Den der vej. Herind. Og så... Nej, what? Hvad fanden er det her? Er jeg inde i... Hvad fanden sker der? Wait! Ah! Okay, husk, det kigger så bagud. Human... Altså, indtil videre har jeg ikke skulle gået bagud. Jeg tænker, det skal jeg ikke den her gang. Dernede. Dør jeg nu? Ja. Yeah. Wait, what? Det ser jo slet ikke mærkeligt ud, det der. Okay. Flyvende tip. Oh, shit. What? Skal jeg så op her uden at... Oh, fuck. Fuck you, mapmaker. Det her, det bliver rigtig sjovt, hva'? Ej, det griner vi meget af, det her. Ej. Don't hit me. Der er også traps der. Hvorfor er der også traps der? Please. Okay. Høj her. Okay. Så klemmer det ikke. Nå, så skal man sikkert bruge i... Nej, hvad? Kan man bruge isen her også? Nej, det kan man ikke rigtigt. Herop måske. Eller dernede? Nej. Okay, så er der... Ah, oh, okay. Wait, what? Så er der rusjebane. Næ. Okay, det var nemt, det var dejligt.
Okay, okay. Jeg går lige nemme levels. Hvor er det, at der er sådan... mærkelige træer. Ikke træer. Gulve. Don't kill me. Nej, men hvad var det? Nå, okay. Get on. Væk der. Okay. Jeg kunne heller ikke forstå. Det kan godt være en eller anden... fordi det er sådan noget sort gulv, så kan det godt være sådan et sort eller andet... ballon. I flertal. Balloner. Hvor fanden skal jeg have med balloner? Over hegne måske. Wee. Mister jeg ballonerne nu? Det gør jeg. Men har jeg stadig to balloner på mig? Ja, det har jeg. Herover måske? Nej, herop. Ja, vi går herop nemlig. Det er det, vi gør. Og så går vi herop. Og så går vi... Wait, what? Var det... Har jeg snydt for det sidste level? Det kan godt være lige... Nej, vent, hvad? Var det det mening, man skulle det her? Wait, hvad fanden er det for en effekt? Wait, what? Okay. Nå. Altså... jo, du har et godt map. Det startede bedre, end det sluttede. Men sådan synes jeg tit, det er med maps. Jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan, de tænker, de er rigtig kreative i starten. Med rigtig mange fælder, hvor man kan dø. Og så det sidste bliver sådan lidt... Nu har vi brugt... Nu skal vi bare have et par ekstra levels, som bare lige husker klasse. Fordi der er ikke rigtig de der fælder, dem kunne jeg rigtig godt lide, som var i de første levels. Også selvom det var sådan lidt træls nogle gange. Så i stedet ret, de er der. Og for når de overhovedet ikke er der. Så ja. Men ud af det, så er det meget godt map. Og hvis han laver flere i fremtiden, jeg har set, han har lavet nogle gamle maps også. Jeg tror, at dem springer over. Fordi de ser ikke så gode ud. Men hvis han kommer til at lave andet i fremtiden, så kommer han nok til at spille det, for jeg synes, at de er gode. Og ham der, Vert Andrew Prison Escape tingling, jeg plejer at spille en gang. I er der ikke mere. Han laver nogle gange nogle andre maps, men det virker ikke rigtig at være escape maps. Så jeg må finde nogle andre, og det bliver ham her. Han er faktisk ganske udmærket. Ikke lige så god, men det er stadig et godt map. Men uanset hvad, hvis du kunne lide videoen, så må jeg gerne smide den et like og subscribe på kanalen. Og så ses vi bare næste gang. Dør man af fall damage? Gør man ikke. Hvor er det? Hej!